Det får det gang hænderne, de skal ramme sammen. De lægger lige, stiller de kaffetopper og sådan noget, så rammer de sammen. Ikke, ikke flere nasutter. Hvad min sanden gør det igen, ikke? Skulle jeg kikse for jer, så kan jeg sige, at musikken, det skal vi vente på. Nej, det er det. Det kører bare. Jeg skal lige prøve igen. Ikke flere nasutter. Nogle gange, så går vi kunstnere ud og kigger på og ser, hvad vores kollegaer råder med. Jeg kan jo se hende der, Tina Turner. Det er lige min alder, ikke? Den der ældre dame der i stramme læderbukser der, ikke? Jeg må indrømme, at jeg kigger på hende, så gled mit blik op til bagved Tina, fordi bagved hende, mine damer og herrer, der har hun simpelthen stående sådan tre mulatpiger. Og deres opgave er at være sådan, ligesom sådan et ego, ikke? Hvis Tina synger, og ikke gør flere, det er hun samme på, ikke? Ikke gør flere, så synger de der tre piger, ikke flere, tre stemme, ikke? Og når Tina fortsætter Tina, nå, sutter, så er deres opgave at lave ligesom sådan et ego, nå, sutter. Altså, det er fedt, ikke? Ja. Så nu er jeg Tina Turner, så er I ikke mulat, piger. Skal jeg få det en gang? Kom nu! Ikke gør flere! Ikke gør flere! Der var fandme ikke meget mulat over det. Kan vi lige få det en gang til? Kom nu! Ikke gør flere! Ikke gør flere! Nasutter! Nasutter! Kan I samtidig med at klappe i hænderne? Altså vores statsminister der med de grønne sko, han siger altså, at man skal kunne multitaske. Altså klarer vi ikke kineserne, japanerne, ukrainerne, hvad det hedder. Altså, vi kommer bare væk ned og tager vores verden. Kom nu, vi skal multitaske. Kom nu, ikke gør flere. Nå, sutter. Ja, ja, ja. Nu går vi ind i aktion. Så er der faktisk noget, du ikke helt tager på stået. Vi skal bare bruges til noget. Rede guldfisk, hvor der grejer. Tjener varme på os. Røde himmel, skrøve hester. Viser folk, hvorfor vi slås. Røde himmel, røde himmel. Han har mistet barnetroen. Ikke flere nasutter. Nu må vi få i aktion. Ikke flere nasutter. Vi må ud og svømme for at klare dig. Og inden under tanken griner boen i hegn. Tænderne er skarpe, og du bliver for langt i hegn. Ind på kajen, baby guldfisk, holde hejer. Tænder varme, fedt på vold. Røde vind på skørvæs. Viser folk, hvorfor vi godt. Røde vind på, røde vind på. Han har mistet barnetroen. Ikke flere nasutter. Nu har vi vold i aktion. Ikke flere. Vi må bruge knappe for en usindløb. Og så siger de ungdomstiden er så skøn. Mens de folder hænderne og beder en bøn. Hvordan du får et ordentligt drøn. Rene små på kvinde lår. Ikke mange folk, der bare står og klår. Kom nu, kom og syng med i kor. Vi vil ikke nøjes med ord. Baby guld, hvis du får dig grejer. Ikke flere